Hvis man kun har været på krydstogt én gang i sit liv, og så synes man, nu har man prøvet det, så synes jeg, man har gjort en fejl. Der er så mange forskellige steder. Vi sejler jo hele verden rundt. Europa ud fra København. Nu er vi på tur i Karibien, og der findes jo både sydlig, østlig og vestlig Karibien. Så der er masser og masser af muligheder, og vi har jo også gæster, som sejler med os rigtig, rigtig mange gange. Og det er, fordi det er en god måde at tage på ferie på og se verden på.